Du har fået Drejers Fonds hæderspris for 2022. Tillykke med det. Tak skal du have. Hvad er den største trussel mod menneskerettigheder i Danmark lige nu? Frihedsrettigheder. Jeg tror, den største trussel i dag, det er ligegyldigheden. Altså oplevelsen af, at det går jo godt, så hvorfor skal vi bekymre os mere om det? Og det kan da ikke være så slemt, at vi lige gør det her. Og så nogle gange, så går man ned af i nogle retninger, som man bagefter siger, hov for søren, der kommer vi godt nok langt ud af en tangent. Så jeg tror, den her løbende opmærksomhed og eftertanke, tror jeg er nødvendigt, fordi vi har så travlt, det går så hurtigt, og der skal handles politisk, og så gør man et eller andet, uden måske helt at få det tænkt igennem. Og der tror jeg, det er vigtigt, at vi som advokat, og jeg som advokat, siger, hvad er det, jeg kan bringe med ind i en bredere debat?